for mig var det så skaden, der gjorde, at min verden gik i stå jo. Altså, alt kunne være lige meget. Fuldstændig, så det betød ikke noget for mig, om jeg mistede 30.000. Altså, det tænker jeg slet ikke på. Og det er så skræmmende jo. At der princippet skal så lidt til, for at man ikke kan styre det. Altså, de første to uger, der lå jeg bare hjemme i sofaen jo. Jeg kunne ikke gøre så meget, så der startede det jo. Så sad jeg på mobilen, og så online bet, så... Og så klart, så kørte den bare derfra jo. Nogle gange så kunne jeg finde på at lave et bet inden træning, for eksempel. Så måske var færdig til efter træningen. Og så mit fokus, det lå på at komme ind og tjekke, om jeg havde vundet på det bet, frem for selve træningen faktisk. Og det er jo ikke særlig godt. Og samme om natten, hvis der er NBA eller NHL eller hvad pokker der kan være i TV'et, og jeg ligger otter på det, så kan jeg automatisk vågne kl. 3-4 om natten og ligesom tjekke, om jeg har vundet per instinkt. Så det er lidt skræmmende, at man når helt ud, hvor det bliver så vildt. Jamen, jeg havde alt for mange tanker i hovedet. Altså alt for mange ting, alt for mange løgne, jeg skulle huske. Og det blev sidst for meget ind i mig. Jeg skulle bare ud med det. Altså, jeg kunne ikke holde det inde mere. Jamen, så jeg startede med at fortælle min agent om det. Anthony, og vi snakkede om det inde på en restaurant, og kom igennem det hele og sådan noget. Og så ringede til min far lige efter og fortalte det samme. Og så ellers derfra min helt nærmeste. Jamen, det er den største befrielse i mit liv, tror jeg. Altså, det er sådan ligesom, at man tabte en rygsæk med 20 kilo fra ryggen, fordi altså, man følte sig meget mere fri. Lettet, på trods af, at man kun har snakket om det. Altså, ikke engang gjort noget ved det endnu. Men det var simpelthen nok til, at man blev så meget gladere. Så jeg tror da helt sikkert, at der er måske nogen, der har indset noget derude, at det ikke er noget, man skal stå alene med. Det er helt klart noget, man skal prøve at dele med sin nærmeste, og på den måde komme af med det. Jeg er ikke i tvivl om, der er mange, der spiller generelt i alle fodboldklubber. Jeg vil ikke sætte nogen procent på det, men rigtig mange. Hvor mange, der så ikke kan styre det, det er jo et andet spørgsmål. Men der er jo helt sikkert andre. Det er der ikke nogen tvivl om. Så hvor mange, der skjuler det og holder det for sig selv, det er jo sådan, der den er. Der er nogen, der kan snakke frit om det, og ikke har nogen problemer med at dele det med andre. Jo, men det, er helt, altså, det er jo helt klart udbredt, 100%. Og det er også derfor, at man ligesom kan stå sammen om det, ligesom at få gjort noget ved det.